Nu får du opskrift på den ultimative rugbrødslagkage. Og den her kage den består af 3 elementer. For det første er det bund, så er det solbærmus, og så er det hvid chokolademus, og så er der noget pynt. Af bund der skal du bruge 375 gram sukker, 9 æggehvide, 9 æggeblommer, 150 gram reven rugbrød med kerne, 150 gram fint til mellemhakket hasselnød, og 1,5 teske bakpulver eller halvandet teske bakpulver. Det er så bund. Og til solbærmus, der skal du bruge 275 gram solbær, 125 gram sukker, korn af 1 vaniljestang og stang, 1,25 dl creme fraiche, og det skal være en 68%. Og så skal du bruge 3 blade husblas, og dem skal du havse på de vand i 10 minutter. Og så er det 2,5 dl pisket fløde. Og til den hvide chokolademus, der skal du bruge 1 dl sødmælk, 20 gram sukker, korn af 1 vaniljestang og stang, 3 blade husblas, havse op på den også i vand i 10 minutter, 110 gram creme fraiche, også 38%, 230 gram hvid chokolade, og jeg bruger gerne Callebaut, så det kan jeg klart anbefale. Og 4 dl fløde, og en halv dl pasteuriseret æggeblommer. Og så til pynt, der skal du bruge ca. 300 gram tempereret mælkechokolade, og det er til de 16 spy rundt om kage. Og de skal være 4 cm brede og 11 cm høje. Og så skal du bruge noget fløde til pynt, og der skal du bruge 7,5 dl, sådan ungefær. Og så lidt guld, for det er vel en rugbrødslagkage. Og nu skal du høre, hvordan du skal gøre det. Prøv lige at stoppe gården. Okay, nu er det til fremgangsmål. Og nu, sådan her skal du lave bund. Du pisker æggehvide stiv. Og det her det er fremgangsmål. Ved bund, der skal du piske æggehvide stiv. Så skal du tilsætte sukker lidt af det lidt, til du til sidst har en stiv masse. Så skal du piske æggeblommer let samlet med en gaffel i en anden skål. Og så skal du vende det til sidst stille og rulle rundt i sukker æggemasse. Så skal du blande rugbrød og bakpulver sammen. Og så skal du vende det forsigtigt rundt i sukker æggemasse. Og så skal du fordele dig i 3 x 24 cm velsmug form. Og hver bund den skal veje 375 gram. Og alternativt, så kan du bare bage bund igen og igen. Det plejer jeg at gøre. Du skal bage bund 15-20 minutter midt i ovnen og 200 grader. Så skal du lade dem køle af og boge. Og det kan godt være, at du skal skære dem lidt til. Forresten bliver din kage for skæv, når du skal lægge dem sammen til sidst. Og så er det solbærmus. Der skal du skraffe korn af vaniljestang. Og så skal du putte korn og stang med solbær og sukker i en gryde. Og det skal du koge ved middelvarme i cirka 10 minutter. Så skal du tage dig kogt klar, og så skal du blende. Det er nu med en stavblende, men ikke for meget, for det skal gerne stadigvæk have lidt bi. Så skal du nu tilsætte den bløde husblas, og så skal du røre godt rundt, til det er godt smeltet. Og så skal du tilsætte creme fraiche og røre rundt igen. Og når creme har en temperatur på 37 grader, så tilsætter du først en klat fløde, rør rundt, og så tager du nu og hælder det hele af i den resterende flødeskum, og så rør rundt igen i køleskab med det. Så kommer den hvide chokolademus. Det er mælk, sukker, korn af vaniljestang og stang. Det skal du lige koge hurtigt op. Så skal du tage der komfort og fiske vaniljestang op. Og så skal du smide en blød husblas i en gryde. Og det rører du rundt, så det bliver smeltet af husblas. Og så tilsætter du chokolade og rører rundt igen, så det bliver godt smeltet. Så tilsætter du æggeblommer, rører rundt, og så til sidst creme fraiche. Nu tager du en klat flødeskum og vender forsigtigt i chokoladecreme. Og så hælder det af i den resterende flødeskum, og så rører du rundt igen. Og det skal også i køleskab. Og nu skal du høre, sådan lægger du nemlig kage sammen. Du tager en plastrem, og så lægger du den rundt i form. Og det skal du gøre, så du får en flot lille kant, når du tager en UA-form. Og du kan allerede godt nu lægge den over et lavkagefar. Så skal du lægge en bund nederst i form, og solbærmus skal gerne være lidt stiv.
før du smører den over bunden. For ellers så trykker jeg bunden den flad, og creme kommer ikke rigtigt til sin ret. Og du skal cirka bruge 2,5 cm creme. Det er det du skal putte over den her bund. Så lægger du den næste bund over. Og den hvide chokolademus skal gerne være lidt stiv, før du smører den over den næste bund også. Også her skal den være 2,5 cm creme over. Og så afslutter du med den sidste bund. Og det vil være noget creme over, men du kan hælde op i nogle fine glas, og så bliver det faktisk en lækker dessert. Og så skal du stille kage i køleskab. Faktisk gerne en nat over, så den rigtig kan sætte sig. Og nu kommer det spændende. For nu skal du tage i former og placere den måske midt over kagefar. Hvis den nu lige har skubbet sig lidt, så tager du forsigtigt af plastremoulade, og med en paletkniv, så smører du godt med flødeskum langs kanten, så den bliver lige og kød. Og med en stor tyk, så dekorerer du lige som du tøs. Put noget guldglim over, og til olieslut sætter du nu de chokoladespyer, som du har lagt. Jeg siger bare velkommen i himlen. Og igennem den oplæsning har jeg følt mig som dronning Margrethe. Jeg kan sige, at jeg er måske dronning Karkun her, fordi det har været faktisk rigtig sjovt. Rigtig god fornøjelse. Moin moin.